Jamen Christian, velkommen til FC Helsingør. Tak for det. Vi er med, som du repræsenterer Skjeld Landinspektør. Ja. Prøv lige at fortælle lidt om, hvad det egentlig er, I går og laver sådan til hverdag. Jamen, vi går sådan og roder lidt med fast ejendom og teknisk afsætning, udstykning og skældfastlæggelser, opmåling af lejebærende arealer. Vi har rigtig meget i forhold til BBR i øjeblikket med det nye vurderingssystem. BBR passer jo på ingen måde. Så det hjælper vi så lokalbefolkningen op med at få justeret. Yes. Nu er I med her som sølvpartner, kalder vi det i FC Helsingør. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvorfor for det første en fodboldklub, og hvorfor os, i forhold til hvis vi kigger mod Hillerød eller mod Nordsjælland? Hvorfor er det lige Helsingør, vi har valgt? Jamen, jeg er jo Helsingør-dreng. Jeg er jo godt nok tilflytter, som man måske også kan høre på min jyske accent. Men jeg har jo været landinspektør heroppe i 20 år, og kender de fleste folk lokale, og derfor så er det jo helt naturligt også at støtte op omkring sporten, som jo sætter rammen for rigtig mange ting herop. Jeg har sin søn, der spiller fodbold, og så, ja, hvorfor fodbold? Egentlig primært fordi vi i Skjeld.dk, vi er 100 mand, vi bruger den her fodbolddiskurs rigtig meget. Vi har Skjeld United, hvor man ligesom taler ind i det her med, at man er en del af et hold, man spiller hinanden gode, man respekterer, at man har dårlige dage, man kan også blive udskiftet på en sag, og så blive sat på igen. Man har forskellige funktioner i firmaet, ligesom man har på en fodboldbane. Så det er helt naturligt, og vi har så rigtig, rigtig mange i Skjeld.dk, som spiller eller ser fodbold. Eller er fodboldinteresseret. Ja, og det er altid en diskussion. Altså, vi har en del Brøndby-fans, ikke? Som jo er fantastisk, når jeg er for Aarhus, og de tager til Aarhus fremad. Ikke? Altså, ja, så er det en god dag. Ja, så, og der er der blevet brugt sådan, nu skal vi se fremad. Og det synes de ikke var sjovt, i de svenske farver der, vel? Nej. Nej, så det bruger vi meget, og det er noget, alle kan referere til. Og så er det jo altså meget fedt at være en del af eller sponsor på en klub, som er så lokalt forankret. Og det er jo det, man altid taler om, når man kommer ud. Ja. Jamen, vi er sponsor. Nå, kan vi så ikke tænke at komme med herud, for vi har nogle fordele ved at være partner i eller sponsor i klubben, ikke? Det er, at man kan komme ud og få lidt høns i asparges, og så se en fodboldkamp, ikke? Det er i hvert fald det, der er det fede ved det. Altså, jeg ved også, at I er nomineret, jeg tror også, I har vundet den her Great Place to Work award flere gange. Ja. Og det tror jeg binder meget godt omkring det her Skjeld United også, at det hele ligesom går hånd i hånd på den måde. Ja, altså, vi går jo rigtig meget op i medarbejdertilfredshed, fordi ligesom på et fodboldhold, hvis man ikke har det godt, så yder man ikke sit optimale. Mm. Og det vil sige, at vi har jo også nogle folk, som blandt andet dem fra Brøndby, de bliver også inviteret herop. De har sgu aldrig nogensinde været i Helsingør. Nej, men så kan de komme herop, ikke? Altså, og du møder også dine medarbejdere på en anden måde, hvis man har en fælles referenceramme. Og der er det jo Helsingør jo bare et fedt sted at være, ikke? Det er det, og det er den her lokalforandring, som vi sætter rigtig, rigtig stor pris på, og sætter rigtig, rigtig meget værdi i. Ja. Vi har flere partnere også, hvor medarbejderne de gider sgu ikke at møde op mandag morgen, hvis ikke man har lagt et partnerskab i et fodboldklub. Så det betyder rigtig meget, ja. Og vi er også super glade for, at I har tænkt jer at være med her. Ja, vi er meget glade for, at vi har fået lov.